Jamen altså, hvor er vi på vej hen, når det nu er, at læringsmålstyret undervisning det slutter? Det er jo, at vi skal have plads til dannelsen, og vi skal have plads til, at vi får en didaktik, som både er empirisk funderet og normativt. Og derfor skal vi også have en forskning og en pædagogisk dannelsesforskning, eller en empirisk dannelsesforskning, der på mange måder, kan man sige, analyserer, kigger på skolen som en dannelsesinstitution, og lærerne, der underviser i de forskellige fag, som nogen, der ligesom er med til at skabe dannelsesprocesser gennem deres fag og deres didaktik. Så svaret på, hvad kommer efter læringsmålstyret undervisning, det er for mig at se, må det være en fag- og almindelig didaktisk funderet forestilling om, at børn går i skole, og i det, de går i skole, der bliver de dannet gennem skolen og undervisning og fag. Det må være sådan set kan man sige, det, der kommer efter en mere rigid læringsmålstyret undervisning.